På en plads fyldt med gamle busser er Johannes Jørgensen på jagt efter en ganske særlig en. Den skal jo køre, og så skal den være indbydende, det skal være spændende, det skal være et eventyr at komme ind i sådan en bus. Det skal give nogle oplevelser, alle sanserne skal være på spil der. Bussen Johannes er på jagt efter skal realisere en vision for Møldrup optagelseshjem. Det at have noget og nogen at stå op til, det er helt fundamentalt for os alle sammen. Og det er det, vi kan, hvor vi kan sige, nu er det der, vi har et behov, det er der, vi har nogle folk, det er der, nogen kalder på os, så kører vi derud og er. Bussen skal bruges til at skabe kontakt til livet uden for Møldrup. Og også skabe en kontakt til de beboere, som er flyttet væk fra optagelseshjemmet. Har du en anden bus, vi skulle prøve at se? Det skal være en bus, som skal kunne levere mad med mening. Det har vi også langt omkring. Vi havde helt op til 6 forskellige scenarier for at finde frem til, hvad var egentlig realistisk, og hvad kunne vi komme rundt med. Den er 15. Nej, 12. 12, ja. Johannes' rejse begyndte en måned tidligere, en kold januardag sidste år, hvor planerne om en cafébus blev lagt på hans allerførste arbejdsdag. Min tanke har været, at det er en café, og ikke andet. Fondsansøgninger og opbakning er kommet retur, sådan at økonomien er på plads. Og man troede på det. Så meget, så vi fik penge til en projektleder og en medarbejder i et par år. Og efterfølgende var der en fond, som sagde, at det lyder interessant, så vi vil gerne give bussen. Så nu har vi det. Nu er det en realitet, og nu kan vi gå i gang med at gøre det til virkelighed. Virkeligheden begynder på et værksted i Nå ved Ringkøbing, hvor Johannes allierer sig med Jakob Larsen. Sammen skal de nu omdanne en bus til en lækker café, der kan udlejes. Så blomstrede ideen lidt. Vi snakkede først om en bybus, hvor han så undersøgte, at en bybus den er bare ikke til at lave om. Selvom jeg synes, det var en dejlig indstigning højt og nogle fordele, og der er ingen bagagerumsplads til tanker osv. Så han synes ikke, det skulle være den type. Så der kunne jeg mærke, at kemien gjorde, at vi godt kunne få det her til at løses. Der er jo sådan en 17-nøgle, så trækker vi bare sædet ud, så bliver det en lille plads. Og den to bolde i den ene side, og så en. Der er ikke penge i budgettet til en ny bus, så løsningen blev fundet på den anden side af sundet. Ja, vi fandt en rigtig god en i Stockholm til den rigtige pris, og så skulle det være. Vi synes, den er rigtig fin. Der tror jeg bare, at vi åbner porten, så smider vi den udenfor. Johannes og nogle af mændene fra Møldrup har fået deres første opgave. Jeg tror bare, vi sætter lige med ryggen op her. Vi skal gøre det, vi er bedst til. Og det tror jeg, det er at tage sæderne ud, som vi er i gang med. Vi rykkede ud, og vi tror, at vi kunne gøre det på en uge. Det tog over en måned. Der er alverdens ting stoppet ind alle steder. Imens bussen bliver strippet for sit gamle liv, drømmes der om det nye liv, der venter for det, der skal blive en café på 4 hjul. Har du sådan en ventil til mig? Jeg ser den jo holde, hvor at der er noget smuk natur et eller andet sted. Det kan være privat, der lejer den. Det kan være noget andet, hvor den gruppe, man har inviteret, skal have en surprise-overraskelse. Så kan vi holde ved en skovsø. Vi er selvforsynende med energi, så vi kan jo diske op, hvor det skal være næsten, hvis bussen kan komme frem i hvert fald. Det er vores frem. Den har vi ned der. Den der pumpe. Ja, på pumpen på den der. Ja. Møldrup optagelseshjem ved Timring hjælper hjemløse mænd til at få tag over hovedet og værdi i hverdagen. Altså, der er jo ingen tvivl om, hvis det her var en flok almindelige aktionærer, der havde skudt nogle penge i noget, så gik der ikke ret længe ind, så var vi fyret alle sammen. Men det er nogle mennesker, der sådan af idealistiske grunde har sagt, det vil vi gerne støtte, så det bakker vi op omkring. Det er jo lidt andre vilkår. Det betyder selvfølgelig også, at vi skal hele tiden passe på ikke at konkurrenceforvride. Og det undgår vi simpelthen ved at sætte prisen efter det. Udseendet af bussen kommer på plads hos Dennis Christiansen i Ringkøbing. Den gamle svenske bus skal pakkes ind i folie. Sidst skulle vi bruge nogle mennesker hernede, skulle vi gøre noget andet på den her et af dørene eller på et af vinduerne. Først troede vi, den skulle være hvid, bussen. Og jeg ville gerne, at det skulle være nogle personer på for at give liv, for at signalere fællesskab. Hvor der er mennesker, kommer der mennesker. Så
Fordi man kan sige, sådan et billede som den her, er der rigtig mange, der gerne vil identificere sig med. Men den første hvide bus, det duede bare slet ikke. Så valgte vi en sort bus med guldskrift. Også fordi det signalerer, at det er eksklusivt. Det her, det synes jeg, det fungerer super godt. Det synes jeg også. Både udvendigt og indvendigt begynder den gamle busses nye liv at tage form. Indenfor skal der være plads til køkken og spisepladser. Så bliver køkkenet jo herind, og så bliver salgsdisken ud her. Og vi fik jo hele tiden nye idéer, at så skulle den også bruges til undervisningslokaler, og så skulle det jo trådløs internet, der skulle jo projekter og lærere og lyd, højtalere, og der skulle højtalere udenfor, og så bygger vi på hele tiden. Men det er fint. Det er det, der er spændende ved at være med i sådan et forløb. Det syner ikke så meget, som den hvide gør. En juni dag er der gennemgang af bussen efter 5 måneders intens renovering. Men det er et fint billede. Det er flot. Der. Prøvepladerne kan komme på, så bussen kan sætte kurs mod Møldrup optagelseshjem. Paul, skal vi prøve? Afsted med her. Så resten af mændene og medarbejderne på Møldrup kan få set den nye cafébus. Har du været inde i bussen og kigge? Ja, jeg har så. Jeg er fuld af beundring. Ja. Jeg er fuld af beundring. Hej Flemming, det er Johannes. Det er da rigtig dejligt, hvis du kom. Vi skulle også lige have bussen tørt over. Den er meget støvet. Så det var en super opgave for dig. Men vi ses. Hej. Tanken er, at mændene kan være en del af holdet bag bussen. Jamen, jeg tror, at det bliver mange arbejdsfunktioner omkring bussen. Det er jo det mekaniske, og der skal gøres ren, og der skal køres frem. Og der er en af beboerne, som har buskørekort og vil gerne. Og der er to fra af de ansatte i køkkenet, som har fået nogle timer til bussen hver uge. Og der skal mændene selvfølgelig også være med i det og tage med ud med bussen og servicere gæsterne. Og dog er der én ting, der skal være opfyldt, hvis mændene skal være med bussen. Vi har sådan, at det er alkoholfrit, det vi har med at gøre. Hvis det er Ørnhøj Hotel, så kan det jo godt være, at han holder vinsmagning i den, men så står der ikke Møltrup på bussen. Så står der Ørnhøj Hotel på bussen. Det er jo passende lige det vil jeg faktisk gerne, en frivillig mand til at hjælpe. Jamen, det vil jeg gerne. Så ja, vi har kommet om på med det hele den igen. Så. Nå, det er godt. Ja. I et hvert område, der er der mennesker, som kunne have gavn af at yde en indsats. Det kan være mennesker med vældig masse ressourcer, det kan være mennesker med færre ressourcer, som kan have gavn af. Og så kan det måske gøre, at man lige præcis ikke kommer til Møltrup. Det kan jo også være et mål. Så vi er i virkeligheden en gang mere nedlægger os selv. Og den dag, det lykkes, der er det rigtig succes. Johannes er rigtig glad for det færdige resultat, og glæder sig til at skal på landevejen og servere mad med mening. Jeg er vildt imponeret. Jeg synes, der er lavet rigtig, rigtig meget, rigtig flot arbejde. Og jeg er fuldt ud tilfreds. Ja, jeg synes godt nok, at vi lå rodet i alt det støv og gik på de der små vanger, der var tilbage. Hold fast, mand. Jeg var ved at gå lidt død i. Ja. Er du klar? Det er blevet en år bedre end det, vi havde drømt om. Så det er jo vildt privilegeret. Han sagde noget om, at vi skulle ud og prøve at køre bussen. Kæmpe det på nøgler. Dejligt at høre mændenes positive udbrud. Hold op. Ej. Det er det hele værd. Inden bussen indtager landevejene, får den en velsignelse af biskoppen med på vejen. Så det klipper jeg med stor glæde og ønsker det vejen held og lykke og velsignelse.